Vær tæt på busken. Nej, se selv! Oh shit, jeg giver meget damage. Ah! Fuck this shit! I go to bang. Kom nu! Yes, nej! Hvor er du henne? Du er der. Nej! Oh! Nej, hvorfor har jeg ikke? Ja, okay, jeg giver meget damage. Ja, det er mega snød. Jeg kan spørge mig, hvad det er. Au, for savnen. Okay, du døde. Jeg kan ikke gå! Jeg er stunnet dig. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det. Jeg har virkelig ingen idé. Og du er død. Oh nej! Oh nej! Oh, jeg er død. Det var faktisk ikke særlig godt, fordi nu kan du købe. Det giver bare slet ingen skade. Nej, jeg ved ikke hvorfor. Nok fordi jeg er lidt ability power. Men jeg ved hvad der giver meget skade. Det her! Kom her! Fuck you, man! Det er sådan der, væk! Nej! What? Jeg hoppede på den forkerte. Nej! Ja, sådan. Jeg hoppede til en minion. Jeg trykkede sgu da. Oh my god. Hvis det var, jeg hoppede på dig. Er der så mange? Det kunne jo sådan nogen som Katarina, eller Fizz, eller Kylie. Oh, fuck. Fuck! Nej! Der er kun én ting at gøre. What? Okay, hvad skal jeg købe, Niklas? Gerne noget, der gør dig meget dårligere. Okay, jeg køber damage. Oh, best friend sword for hel... Nu er vi faktisk i samme level. Nå, gud ja, det er vi sgu. Nej, jeg er et level højere end dig. Hva? Jeg er et level højere end dig. Ej, du er level 14, er du ikke? Jeg er level 15. Nej, det står der ikke hos mig. Seriøst? Ja, der står du stadig væk. Kom, jeg kan godt vise dig. Se, jeg er level 15. Du. Åh, du har tæt på. Bye bye. Åh nej. Ej, ja, jeg kan ikke gøre noget. I can't do anything. You shall not pass. Dø! Okay. Oh! Hvis jeg dør nu. Jeg dør nu. Oh, nej, jeg døde ikke! Bum! Dig har jeg så ikke lige set. Seriøst? Ja. No. GG! GG. GG, well played. Yes! Let's do this! Soraka vs. Olaf. Soraka vs. Olaf. Magic damage! Jamen hun kan nemlig også godt give damage. Det healer mig, når jeg bruger Q! Jamen det er det. Dø til bananerne. Eller har jeg? Oh, what? Og jeg tror lige, hun gik efter mig. Jamen det prøver jeg også på. Prøv at se. Lad os se mit ult. Nej! For savnen der også. What the fuck? Hun er faktisk ret OP i top, fordi de fleste top, de er jo maler i ligesom dig, ikke? Ja. Hvad fuck sker der? Jeg stod og talte, så jeg koncentrerede mig ikke om spillet. Dårlig undskyldning, men det går nok. Okay. Nu giver jeg lidt mere skade. Ja, nu giver du meget skade. Du skal være glad. Jeg giver fucking 0. Ej, I'm so happy. Oh, ja! Bananer. GPMS. På toppen, nu er jeg klar. Jeg er onde givet, Soraka. Mæh! Hun er halv givet, halv rumvæsen. Mæh! Den menneskelige lama, altså. Ja! Gimmæh! Jeg er menneskelig lama. Det giver alt sammen mening nu. Menneskelig lama. Fuck, jeg er død, mand! Hvorfor ramte den ikke? Bop! Og baf! What the fuck? Nej! Hvordan overlevede jeg? Det ved jeg virkelig ikke. Mom, get the camera. Niels!
Hand kamera! Hallo? Silence! I kill you! Nej! Kom nu! Nej, heal min minions! Heal min minions! F! Ha! Juke! Yes! Okay. Åh, kæft, jeg løber hurtigt. Prøv lige at se mig. Eller? Jeg kan ikke se dig. Nej, præcis. Jeg kommer hen til dig, så kan du se, hvor hurtigt jeg løber. Okay, det er rimelig hurtigt, det der. Fuck this shit! Dead lifestyle, dog. Dø! Dø, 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 dø! Nej, kom nu. Nej, nej! Yes! Kom at mig, Niklas. Kom. Ja! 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 Alt det! Alt det! Nej! Niklas! Hvad? Niklas, gå væk! Den næste karakter skal altså være en lama. Ja, lav lige en... Nej, lav sådan en mand med et maskingevær, der sidder på, der rider på en lama, så bare går rundt og skyder folk. Bare du-du-du-du! Hvis de lavede sådan en champ, så ville jeg købe ham. Og den, dens ult skulle være lamaens bøtte. Ja, bare sådan en kæmpe... Ja, hvad kan du? Ikke skyde! Bare sige det. Hvordan kunne jeg bare vide, du var der? Hvordan kan du have så meget fucking lifesteal? Fordi... Nej, jeg gider ikke høre dine undskyldninger lige nu. Du spurgte? Nej, jeg gjorde ej. Nej. Du skal tage den! Du tager den ikke? Det vil jeg gøre. Fuck! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, yes! Du må komme til at lukke. Jeg kan give... Heal me minions! Heal me minions! Oh, oh, flash! What? Jeg flashede ikke med min flash, fuck det! Fuck! Niklas. Stop up, skal lige... Jo, hit the bro, Britta! Sorry up! Quite cool. Au. Oh yeah. Fuck. Nå. GG. GG. Giv med. Kom her. Afgørende runde. Yep. Den der viser hvem der er, eller den der har vundet. Au. Holy scheisse. Fuck. Au. Åh, jeg dør. Min vognvagen er kaput. Au. Oh my god. Ja, det synes jeg slet ikke er færre. Oh my god. Det synes jeg slet ikke er færre. Åh, hvis jeg gør det her nu, ikke? Oh my god. Oh, det er bare slet ikke. Oh, what? Måske mener jeg Exoraki, måske mener jeg hende her. Jeg er level 8. Nej, eller jo, men jeg er level 5. Bare lige at nakke dig ikke, jeg vil bare gerne farme. Sagde du og nakke. Nå nej, men du stod i vejen. Det er også bare okay, you fucked. Hvilke hacksprogram bruger du? Det vil jeg helst ikke sige. Jeg bruger aimbot. No. Og til min næste tryllenummer vil jeg få Niklas til at forsvinde. Bitch! Okay, du er død. Ja. What? Hvad er det, der sker? Hallo, hvis jeg kan vinde nu, ikke? Eller hvis jeg kan... Nej! Jeg kan ikke skade dig. Well, GG, my GG. Boop. Oh. Fail. Oh. Yay! Gimme. BG.